gør det. Så har vi simpelthen holdet. Så fik jeg juletræ. Vi skal også over og cykle. Hele vejen ned op igen. Jeg tror, han har kørt tilbage til ham, der er punkteret. Der er ikke nogen, der har punkteret. Der er ikke nogen, der har punkteret. Der var ikke nogen, der punkterede. Nej. Jamen, ved han jo ikke. Vi er jo 13 her. Det er fuldstændig lige meget jo, for vi er 14 personer. Det er det, vi skal tælle. Så kan de være punkteret og brække armen. Vi er 13 nu. Vi må have historien. Der var næsten hele vejen tilbage til hovedvejen. Lennart? Jeg har fundet det herhen til. Jeg tog den. Så kan du også godt tage et billede med det samtidig. Nu har jeg sætte fingrene på. Ja. Tak. Det er ikke der, du skal tage billede. Hvad? Nå. Hvad så, Søren? Ja. Jeg kan lige hænge på. Det er nummer større end hans, ikke? Jeg har kørt 100 og...